Jeg kan godt høre det på dig. Du er sgu crazy der, eller sgu. Nom nom. Nom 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 nom. Nom nom. Nom nom. Sorry. Værsgo. Ja. Værsgo. Okay. Sådan er, værsgo. Nom nom. Nom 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 nom. Nom nom. Det er jo åbenbart rigtig godt at være Redskit her. I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you. I looked at you as a flow, and now you're in my way. Nu har jeg en eller anden Madbesættelse-nummer. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stay was holding rip, she's skin was showing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you. Okay, yeah, and they're just crazy. But here's my number. So fuck me, baby. Nå, okay. Ja. Det er hende der. Hvor var det sygt, det der var. Den lød så lang. Holy shit. Jeg er glad for, at jeg ikke har en kæreste. Det ville godt nok være synd for dem. Bliver bare gasset. Vi skal ikke søge. Nej. Den ravnebatten der. Oh shit! Sker sådan noget der? Please. Autoværn. Du skal lege gemmeleje med mig. Nej, du skal ikke godt. Det er noget valg. Øj, shit! Reddet! Fuck, hvor er jeg god. Gør vel, vi kan gå. Ja, situationen er mit ene dæk måske er sådan rigtig skævt, og når jeg kører ud, så bliver jeg faktisk til højre. Selv synes du har kørt bil godt. Fortsæt. Ja, der er du. Faktisk, jeg går røven på dig. Så brænder dine røvhår. Det var faktisk bare at sige til dig. Jeg hørte slet ikke, hvad du sagde før. Nå, jeg siger ikke, det var en fejl, hvis jeg går røven på dig, brænder dine røvhår. Du skal slå den til 2. Ja. Og så sluk lige din serie, så vil jeg have din full attention. Fordi det her, det er... Du har altid min attention, Sukumos. What the fuck? They might be onto something. Hvor de bliver knippet med. That was a non-nonsense clearance. Can they beat the keeper from here? Remix! Jeg kan lige fyre den af. Ja. Okay. Kram ham! Ball ham! Giv ham et ordentligt dejligt kram! Giv ham et kys! Far! Ikke noget. Du hørte det ikke. Nå, vil du have en der? Jeg gør den klar. Go! Ja! Go for helvede, go! Fuck you! Ballsack! In your head! Oh yeah! Den tager samtidig at starte, mand. Jeg filmer din røv, det er hvad jeg gør. Jeg er nogle baller, han har ham der. Kæft, hvor er han god.
Okay, 225 pounds, det er crazy. 275 pounds nu. Kom så! Kom så! Yes! Bliv ved! Skub en pæk! Kom så! Kom så! Shoot den! Yes! Den blev suget. What the fuck? Den blev suget godt. Det gjorde den sgu. Ah, okay. Nej, jeg skal ikke så stok! Så dumt, det bliver dumt. Så er det bare mig og dig. Jeg tror ikke, den her gør mod monster. Undskyld mig, må jeg bolle dig i numsehul? Du kommer lige herud, mand. Vi slår op. Nej! Skal du have din Quack 9000? Ja, kom ind. Der er Quack 9000. Jeg filmede det. Jeg filmede det. Jeg har det på video. Som om jeg har et problem. Jeg har på video, at Valle sutter mine dealer. Kan vi ikke sætte match? Nej, jeg kan ikke. Nej, ikke hive mig over. Ja, vi skal også lige have købt en pakke. Hej. Goddag, unge mand. Har du lyst til hanky-panky? Hvornår? Nu? Ja, tak. Let's go, luk der. Oh, fuck! Gamer skal rulle for at få ting. Og få sådan en pik, men jeg ruller ikke en skid. Play. Når man kigger en mand skaler, så bliver jeg glad igen. Hvordan spiller man? Skal du på? Next match, kom. Ej, det der påfaldte. Det gør også simpelthen ikke. Jo. Sig mig, hvad gør der, hvis din mor finder ud af det? Så bruger jeg en papkasse. Okay. Ja, så får jeg fandme også City. Nej, du skal se... Nej, det jo, det gør. Prøv at se dit hold. Grænsen går Se altså dit hold. Nej, det gør den ikke. Nej, kom. Tryk ready. Det eneste, der er bedre i midt, det er angrebet. Ej, den der. du røver